Nå, folkens, nu har jeg fundet to til af olier, du ikke skal indtage på grund af, at de er raffinerede. Det vil sige, at de er kemisk behandlet. De kommer her. Så gå altid efter koldpressede olier, fordi de er ikke kemisk behandlet og gerne økologisk. Økologisk koldpresset kokosolie for eksempel, eller økologisk koldpresset olivenolie, eller ekstra jomfruolivenolie. Og jeg har fra Rema 1000, at alle deres ekstra jomfruolivenolier, de har til salg, de er ikke kemisk behandlet. Så dem kan du også gå efter, hvis det er. Hvilke olier bruger du til dagligt til madlavningen? Kommenter gerne nedenfor. Og du får lige link nedenfor her til, hvor du kan finde kemifri olier, som jeg anbefaler. Læs mere ind på ninasjælensuniversitet.dk og abonner gerne her på kanalen for at se mine daglige videoer. Og vi ses i den næste video.